10 sekunder. 5 3 2 1 Go! 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 Er det givet dig? Ja, 25, kom så! 26 27 28 29, godt arbejde. 30 31 32 33 34 35 Ikke op ned. 36 37 38 Kom så. Kom nu. 39 40 10 tilbage. 41 42 43 44 Arbejde. Kom nu. 45 5 mere. Kom så. 46 47 Kom nu. 48 2 mere. 49 50